alle sammen, I kender nogle af de her fugle bare. Og I kan nok også måske se nogle små fugle derhenne. Men jeg har så prøvet at fodre de her fugle med sådan her små bær. Og det var sådan til måske lidt, at I kunne komme med. Men så så jeg, at det er de samme fugle. Og der hedder nogle fugle, der hedder Mary's Pontate. Den kan man, eller en Mary's Pontate, det var helt noget andet, jeg snakkede om der. Det andet, det er noget helt andet. Det er det, fuglene hedder, hvad den hedder, de der, det er, nu har jeg glemt det, solsort, og det der, det var, kraver, eller hvad fanden det nu er, det hed, når det var kraver. Det var det, og dem må man ikke fodre, fordi de kan blive sur og gå til angreb. Og hvad kan vi lide om det angreb, lort? Ikke noget ved det. Og jeg har så lige fået øje på noget, som vi lige skal have tjek på. Og det var bare, jeg har fået øje på. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Vi skal bruge det til. Og I tænker nok, hun må gå på marken, det er ulovligt. Jo, for det at vi har fået lov af vores bundmand, fordi vi kender ham. Og I tænker nok, man må heller ikke klatre i fremmede skove. Og det her, det er min egen skov. Det var bare lige sådan et lige fint misforståelse. Eller sådan noget. Ja, i den stil. Men jeg kan heller ikke finde, hvor I skal stå henne. Okay. Det her, det er meget farligere, end hvad jeg lige havde troet. Ja. Altså, hvis man klatrer i sådan nogle her træer, så er det fandme fucked up med livet bagefter. Altså, der er noget. Ja. Start lige, når der er kommet på plads. Okay. I der ser med derude, I siger nok, hvad skal hun bruge sådan en her til? Og det ved jeg heller ikke, men lad os da finde ud af det sammen. Den stopper snart, men I ved, det her det er par 1. Nu slår jeg mig sådan. Au.